Årets 10 bedste beats blev det til i år. Det skulle have været 5, men du ved, der har været så mange vanvittige beats i år. Vi er nødt til at lave en top 10. Pay me her selvfølgelig. Årets 10 bedste sange kommer i morgen den 30. i 12. I dag, den 29. der dropper den her video her, som er top 10 beats fra hele året i Danmark. En af grundene til, at det er vigtigt for mig at lave den her video her, det er faktisk fordi, at jeg elsker at hylde de folk, der er bag knapperne. Selvfølgelig der er masser af mega seje rapstjerner og så videre, men de der mennesker, som sidder bagved og får alle artisterne til at skinne, skal vi give noget kærlighed også. På en 10. plads, der har vi faktisk en sang, der hedder Hvorfor er jeg her? Den er produceret af en mand, der hedder Exxon. Han er en fast del af trioen, af det er blevet nu, der hedder Binær. Og han har produceret den her, der hedder Hvorfor er jeg her? På Nyxes album, der hedder Pynt. Hvorfor er jeg her? Lyder som noget, der hører lidt til i den der kategori af musik, jeg er begyndt at lytte meget til fra USA, som er sådan nogle R&B ting, mixet med lidt noget trap noget. Jeg kunne forestille mig sådan en som SZA på beatet her, eller Black måske endda. Nogle af de der artister, der kunne godt finde på at lege med sådan et beat her. Jeg synes, at Hvorfor er jeg her er et fuldstændig latterligt fedt beat. Og I får bare lov til at høre en lille bid af det her. Og så går vi videre til nummer 9 direkte efter. Og så er vi alle sammen efterhånden blevet vant til det her med, at vi sådan ligesom venter på drops i sangen. Det er blevet så stor en ting. Og den måde, at omkvædet kommer hen ind på her også, er bare så dejligt. Altså et latterligt fedt beat. Sangen har kun fået 6.400 afspilninger, og jeg synes, at det er en, altså jeg synes næsten, det er kriminelt, at det ikke er blevet hørt flere gange. Skud ud Exxon. Komplet latterligt beat, det der. Vi skal til 9. pladsen, og der skal vi have fat i et track fra Mowgli. Han har nogle producer, han vender tilbage til sådan rimelig fast. Og han har også en forholdsvis ny legekammerat, som hedder Marius Iversen. Han har produceret beatet til det track, der hedder Welcome to the Party. Som er, jeg kan bare huske første gang, jeg hørte det. Det er så tungt beatet. Det lyder så fucking lækkert. Og lad os glemme snakken her, og lad os bare høre det her. Jeg spoler lige frem til, så I kan høre noget af outroen af beatet også. Og jeg føler også, at det er der, hvor der er mange producer, som efterhånden lige har lyst til at lege lidt, lige at vise et eller andet. En ting, jeg synes, der skal fremhæves for det her beat her også, det er det der med, at der er sådan nogle 808 slides i det, som jo, jeg tror først, at man hørte det var sådan i drillmusik. Men der er nogle 808 slides, som bare lyder fantastisk i det her beat her. Nå, men lad os lige høre, hvordan beatet, eller hvordan sangen runder af med et fuldstændig mesterfuldt beat. Altså igen, skuddet Marius Iversen. Du er en fucking nerd. Jeg elsker, når man hører om, og når man taler med og finder ud af på forskellige vis, at hvordan de forskellige producer har tilgang til ting. Og jeg ved, at Marius Iversen, han er sådan en, hvad skal man kalde det, en multinørd. Fordi han kan det hele selv. Alle de der instrumenter, programmeringen, bla bla, alt det der. Og jeg respekterer det så meget. Lad os lige høre det her. Hvad du havde gjort. Magi simpelthen. Jeg ved, om jeg har placeret det for lavt nede. Det ved jeg ikke. Det er sådan altid lidt i tvivl om det, fordi at, ja, som sagt, de her videoer her, top 10 og top 5 og hvad det er, handler egentlig bare altid om kærlighed til musikken, og jeg smiler helt bare, at sidde og høre beatet, og bare snakker om de her sange her, og de her fantastiske lydoplevelser her, vi får altid. Vi skal videre til 8. pladsen, og der har vi en kæmpe, kæmpe banger, som droppede tidligt i år. Lamine udgav et track, der hedder RTW. Og der har vi Adam Hillebrandt på knapperne. Og Adam Hillebrandt er der mange af jer derude, som sådan ofte ser ved siden af, at der står Anton Westerlin også. Her det er altså bare Adam Hillebrandt selv, og han har altså bare fået skabt et super interessant lydunivers med den her RTW, hvor der er sådan noget, jeg ved ikke, man, altså er det en eller anden form for horn, du ved, som sådan bærer beatet, og
nogle stripped down trommer nogle gange, og sådan, altså jeg synes, at der er mange ting, der gør det her beat ret spændende, og det er også et beat, man husker. Og så er sangen selvfølgelig også en fucking banger, men vi har jo egentlig fokus på lyden i den her video. Eller der kan storme på 60 sal i en skyskraber. Gør mig, byen brænder, når jeg gør mit indtog. Din dame giver ikke lyd fra sig, hvad hun ikke kunne finde på. Og det, der er så interessant, jeg vil bare lige spille den her del her, fordi at i verset, der er det sådan noget, noget keys, noget synth, et eller andet, som det er båret af. Og så går vi over til bro og omkvæd, hvor det jo er hornet og det storladende, der fylder. Og jeg synes bare, altså, fuck hvor lyder det godt, altså. Klik nu, siger de. Vil du lægge et vers på en sommerting, lams? Hvad det der er til W, lams? Vil du lægge et vers på en sommerting, lams? Helt exceptionelt også. Altså, hold kæft, jeg synes, på beatfronten, der er vi godt nok blevet forkælet i år. Det må jeg sige. Vi skal direkte videre til 7. pladsen. 7. pladsen, der har vi det mest amerikanske beat fra i år, vil jeg sige. Top Gun og Lamin har udgivet en sang sammen, der hedder Bump, hvor at Top Gun selv og Rob og Jenne har været inde og lege med noget sample, noget genindspilning af nogle akkorder og lyde og ting og sager fra en sang, der hedder Bump med B2K og Diddy, som efterhånden er mange år gammel. Men sådan en rigtig fedt R&B sample, eller hvad end der nu er det rigtige ord at bruge for en... Det er fordi, det er ikke direkte det samme beat, og det er heller ikke sådan 100% løftet fra sangen. Det er bare sådan blevet, tror jeg, genspillet tæt på originalen, så man ikke skal tænke på samples og sådan noget. Jeg tror, det er sådan, det er, men du ved, hvad ved jeg. Bump i hvert fald, for alle, der også lytter til musik, sådan midt i nullerne og sådan nogle ting. Prøv lige at lytte til det, mand. Det er så skørt. Sovs. Fantastisk det beat der. Lad mig se. Det var... Hvad var det? Var det 7. pladsen? Yes. Nu skal vi til 6. pladsen, som er en sang fra årets album. Jeg har ikke lavet en album top 5 eller noget, men det her, det er årets album. Det er det bare. På årets album, som hedder Ny Sejr, der er der et track, der hedder Alting, som har et super interessant beat. Beat er produceret af Nicki Puyande og Hennedop i en eller anden smuk forening der. Og jeg synes, at det her beat her er på en eller anden måde rodet, men det er smuk rod, hvis man kan sige det på den måde. Er der noget, der hedder smuk rod, så er det i hvert fald det her. Der er sådan nogle violiner, der går helt crazy. Der er nogle trommer, som fylder rigtig meget, og jeg tror, at nogen elsker det her beat her, så tror jeg også, der er nogen, der synes, at det egentlig er lidt whack. Fordi at det ikke er så traditionelt, det er ikke så, hvad skal man kalde det, lige til og smooth. Det er sådan hårdt, rodet, tungt. Hvad fuck skal man kalde det? Det er svært nogle gange at finde de helt rigtige ord for det. Men lad os lige høre alting. Det der flammer vant til, selvom de er vant til snup, det er en ting de kan. Nu er vi fashion, ja, hun vil gøre det altid. Hun vil gøre... Ja, igen. Jeg synes, det lyder rodet, men det er virkelig på en lækker måde. Altså sådan, der foregår så mange ting, og men jeg synes også det der violinsample, eller hvad det er, det lyder egentlig også som, I don't know, forhastet. Som om man har travlt på en eller anden måde, men det lyder bare fucking lækkert. Alting, synes jeg, er et ret sådan specielt beat, og et man ikke lige kan sammenligne med alle mulige andre beats, vi får herhjemme. Og jeg tror også, det er derfor, den får så fin en placering. På 5. pladsen, der skal vi faktisk have fat i ham der, Exxon, igen. Fordi han har lavet track sammen med Binær Gutterne i år, der hedder Højdeskræk. Og det er et track, der er interessant af mange forskellige årsager. Altså, du ved, man tager Trepak, som er sådan den her gamle, sure rapper. Og det er ikke nogen fornærmelse, det siger han jo selv. Han er en gammel, sur mand. Og han befinder sig lige pludselig på et trap beat sammen med Monte Carlo, som selvfølgelig, Monte Carlo er jo sådan en, hvad skal man kalde det, flowmaster, han kan ligge på whatever the fuck han vil. Så der er ikke noget sådan i det her, der er uvant for ham, tænker jeg, selvom de begge to jo, du ved, tenderer til at vælge old school ting. Men Højdeskræk, synes jeg, er pisse interessant. Det er super, også sådan
Jeg ved sgu ikke rigtigt, om det er amerikansk trap-agtigt. Er det det? Det er i hvert fald bare pisse lækkert. Jeg er rigtig glad for det her beat her. Og jeg har hørt sangen rigtig mange gange i år. Også en sang, der faktisk kun har fået 8.900 plays. Det er sygt. Prøv at høre det her. De spørger, hvordan det går. Jeg snakker uden om kagesæl i øjnene, når jeg ser mig over skulderen. Og det er jo gerne sådan her med sådan nogle trap beats og sådan noget. Også generelt bare beats. Hvis trommerne lader vente på sig ret længe, så skal de også bare være så dejlige, når de endelig rammer. Og det er også tilfældet her. Langsomt på stof, og fra angst for det blandt spot, så træn, så er det let for. Aldrig været bange for slet, så man ikke begynder med. Super lækker track, og jeg synes også beatet kan noget helt, helt særligt. På en fjerdeplads, der har vi faktisk Nicki Poyande igen. Og det er på en Steps ting. Steps udgav et album i år, og der er der den ene sang her, som jeg synes har et fuldstændig magisk beat. Beatet er faktisk også sådan ret anderledes i forhold til det her og alting her, fordi alting er det smukke rod med noget violinsample og sådan nogle ting. Men det her, det er bare smukt, og der er også blevet brugt violin og sådan noget der som et bærende element. Men det er sådan lidt mere, hvad skal man sige, klassisk og forventeligt. Men nogle gange så rammer man bare de der beats, der bare sådan er, hvad skal man sige, de, altså det er et perfekt beat. Ikke nogen af dem featuring Jumps, som er track 11 fra Steps' plade. Nicki Poyande, han har dræbt det her beat her. Prøv lige at nyde det. Ja, yeah, man. Og nu er vi sådan lidt over halvvejs i videoen. Og hvis du sådan undrer dig over, at jeg klipper meget i det og sådan noget, så er det fordi copyright dræber mig. Og ja, det vil jeg gerne undgå. Lad os lige høre det. Kør den stil, vi fra en anden fraktion. Den bliver trukket op, læg dig ned, kap, boom. Det er som om, at man kan høre nogle gange, at jeg ved ikke, at rapperne gerne vil have, at beatet er lidt mere i baggrunden. At det giver dem bedre plads til sådan at fylde det hele. Og jeg synes i hvert fald, det tilfælde her, det er fuldstændig. Jamen altså, jeg elsker det her beat her. Det er virkelig sådan et af sådan årets højdepunkter. Og det er også en af de der beats, hvor jeg ikke nemt kan huske tilbage til, da jeg hørte det første gang, var sådan helt, what, hvad er det her derude? Det var fjerdepladsen, nu skal vi i top 3. Det er her, hvor det hele det gælder, en klassisk sætning. Det er nu, det gælder, det er fucking vigtigt. Top 3. Rob og Jenne har gjort Timbaland rigtig stolt med det her beat her. Jeg tror, hvis Timbaland han stødte ind i det her beat her, så ville han enten blive sådan beæret eller fornærmet, fordi at det lyder som noget, der kommer fra hans computer på en eller anden måde, ikke? Mads har på sin debutplade et track, der hedder Løgnedetektor. Og jeg synes bare, at fra første gang jeg hørte det, så var der bare et eller andet sådan super unikt over det her. Det er ærgerligt, fordi det er en af de der sange, som kun er 1 minut og 22 sekunder, så du ved, er det overhovedet en sang? Altså sådan, man har 1 minuts rap fra Mads først, og så er der sådan 20 sekunders outro med beatet. Det skal vi også have hørt noget af. Men jeg synes virkelig, at du ved, hele Danmark har sovet på det her. Jeg synes, det er komplet magi. Vi hører lige lidt af starten, lidt med Mads, og så skal vi også høre noget af outro, fordi det er der går fuld Timbaland i den også. Stod. Tænder en til op, som om jeg slet ikke ved det skade. Kom for kold dag, men det er ikke så længe siden. Blod mig ikke stedt op i koppen for at glemme til at der nu vil have. Wow. Ej, det er altså heller ikke hverdag, vi får sådan et beat der. Det er ikke normalt at blive serveret sådan noget sovs herhjemme, synes jeg. Hold nu kæft, et beat. Det er jo helt hjernedødt. Det var Rob og Jenne på tredjepladsen med Løgnedetektor. Et track, som, hvor jeg skal give kredit til to producere. Og jeg ved faktisk ikke lige præcis, hvem der har produceret den del, som skal highlightes her. Men anden pladsen i år går til det andet beat fra Next Tape introen fra Nixon. Altså der er en rapper herhjemme, der hedder Nixon. Rigtig mange af jer kender ham selvfølgelig.
Men der sidder måske også nogen, der tænker sådan, hvem er manden? Han har udgivet et album, et mixtape, der hedder Nix Tape i år. Så på introen, så er der sådan to beats. Der er et beat i starten, som er ganske fedt. Men så efter cirka et minut, så kommer der et eller andet beat, som du, det lyder som, det kommer ud af et eller andet harddisk, som Prodigy har efterladt os. Med nogle gamle Havoc beats på, eller et eller andet, ikke? Altså, det er så tungt, det er så New York, det er så latterligt fedt, fordi at rigtig meget sådan noget old school, boom bap, hip hop, elsker jeg rigtig, rigtig højt. Men når boom bap beats er kedelige, så er det sådan næsten svært at beskrive, hvor kedelige de er. Men omvendt synes jeg også, at det er svært at sætte ord på, hvor magisk det kan blive. Og lige præcis her, der har vi måske det mest sådan magiske boom bap beat, jeg har hørt i mange år herhjemme. Jeg synes, det er komplet latterligt, at altså, og det ånder jo, og så jeg kom fra det der med, at det er to mennesker, der skal have kreditten. Enten er det med venlig hilsen Emil, eller Theodor Cosman Brøndum, som har stået for lige præcis den del. Hvem end er de to dygtige mennesker, som har lavet beat 2 på Next Tape introen? Ja, hvilken legende. Lad os høre det her. Så hør nu. Jeg hopper ud af Esto, kigger på andre folk på den, der holdt din kæft mod. Jeg er tilbage, som havde glemt noget her lokalt, og i byen stolt her omkring, jeg kan ikke fjerne mit bæm. Nu ved du om min fucking opvækst, jeg havde crew før jeg var Nixon, der holdt folk væk, selv familie overalt. Og det er så dystert, altså alle de her dystre beats her, det lyder bare som gritty New York shit, like, oh my days, jeg elsker det beat. Det har også været lidt svært for mig faktisk at vælge deroppe i top 1, 2 og 3. Jeg har også byttet dem rundt nogle gange faktisk. Men jeg tror, at jeg er landet med den rigtige rækkefølge. Årets bedste beat i 2023 bliver nødt til at gå til Anton Westerlin og Adam Hillebrand for deres magiske nørderi på ret god stemning. Det beat er simpelthen unbelievable. Og jamen, hvad skal man overhovedet sige? Hvis du ikke har hørt den før, så glæd dig. Og det er sådan perfekt til at bygge sådan forventningen op. Og så bliver man forkælet med det samme. Og så lad os lige høre outroen her også, hvor man får lov til at høre beatet helt nøgent. Fordi, holy shit. Fuldstændig vanvittigt. Skud ud til alle producerne på den her liste her. Altså Exxon, Marius Iversen, Adam Hillebrand, Rob og Janne, Nick Pujante, Hennedop. Hvem har vi mere? Med venlig hilsen Emil og Theodor Brøndum og... Var det alle sammen? Og Anton Westerlin selvfølgelig skal vi nævne os. Så tror jeg har nævnt alle sammen. Kæmpe skud ud. Jeg håber, I er nødt at se med. Top 10. Årets 10 bedste sange dropper i morgen. Så vær klar. Jamen. Tak for nu. Peace.